Sidste gang i Olivia. Og så kom jeg så i en ny klasse i stedet for. Skolen er rigtig hård herovre. Men de taler kun kinesisk og spansk derinde, alle de andre elever. Ja, han blev lidt sur på os. Or do you guys want to be pushed to realize your full potential? I want to know, and I want a serious answer. Hej alle sammen, vi er på IMG nu. Og nu vil jeg gerne vise jer rundt på hele IMG, og det er rigtig stort. Og det her, det er så det, vi kalder dormet. Jeg bor lige deroppe i det vindue. Det, der er rigtig fedt ved IMG, det er, at de ikke kun har fodbold her. De har mange forskellige slags sport. Så her bag ved mig, der er alle golfspillerne så i gang med at træne. Ja, her på golfbanen, der har de selvfølgelig også et rigtig fedt klubhus herhenne. Nu skal vi se, om vi kan få lov til at komme ind og filme lidt. Ja, nu er vi så i et fantastisk klubhus. Det er alle golfspillernes. Og herovre der hænger der så masser af billeder. Jeg kender ham her, Martin. Fordi at han er kærester med en fra vores fodboldhold. Her på IMG, der har de tre baseballbaner. To af dem ligger lige her, og den tredje ligger et stykke væk. Jeg kan godt sige, at jeg er hjemme, fordi det er jo herinde, vi træner. Tennis, det er den største sport her på IMG. Der er rigtig mange, der spiller tennis. Og det kan man så godt se her. Prøv at se alle de baner, de har. Herovre så har vi noget, der har vi noget, der hedder World of Champions, hvor man kan se alle de professionelle tennisspillere, som der er gået her på IMG. Det her, det er så Smoothie King, hvor vi køber alle vores smoothies. Hey guys, how are you? How are you? Good. What would you like today? I would like a pineapple syrup, please. Pineapple syrup? Okay, you got it. Come right up. Det her, det er så et vildt stort træningslokale, som vi har kun til os her på IMG. Det her, det er så vores kunstgræsbane, som alle sportsgrene bruger. Det er så vores basketballhal, som I kan se bagved mig. Der er de drengene så i gang med at træne. Det her bagved mig, det er lacrossebanerne. Faktisk så ved jeg ikke rigtig noget om lacrosse, men jeg synes, det ser meget sjovt ud. Det har vi i det fedeste stadion. Det er faktisk lige blevet bygget. Faktisk er 5.000 mennesker i stadionet her bagved mig. Og til Halloween på torsdag, der skal vi alle sammen ind og se en fodboldkamp herinde. Så det bliver rigtig fedt. Det herinde, det er min skole, og der går 800 elever. Pairs of atoms are used. Whose model do they follow? The picture is this over here on the board. So they follow Rutherford. The Rutherford model, exactly. The electrons. Then they discovered the nucleus, exactly. Jeg synes, det er rigtig dejligt at være tilbage i den gamle klasse. Fordi at det nu er veninder, som der er herinde. Og så kan jeg lektier sammen med dem også, fordi jeg er den samme klasse som dem. Så det er rigtig fedt. Jeg skulle selvfølgelig, altså det de meget op i herovre, det er karakterer.
still think. Og altså karakteren, det er ikke kun med altså hvordan man går på altså i testene. Det er også for meget altså med om man vil i skolen, og man laver alle sine lektier, og man er forberedt i skolen, og man rækker hånden op og alle sådan nogle ting. Så der skulle jeg selvfølgelig være rigtig god karakter med det og sådan vildt i skolen. Og så det andet, det var jo også om mit engelsk, altså det blev bedre og bedre. Ja, det er så rigtig fedt at være herinde. Og det er også, nu begynder jeg også at lære noget nyt som science også, fordi at der hvor jeg var i den anden klasse, der var det bare mere engelsk, hvad der var kun fokuseret på. Og her er det også med at lære nogle nye ting. Det står bare på engelsk. Fill the third ring and finally the fourth ring, and you keep on filling it from the inside out. Well, depending on which atom we build. Altså, det går faktisk rigtig, rigtig godt på mine knæ. Jeg har overhovedet ikke haft ondt i den her år, så det er super fedt. Ja, altså, jeg er også selvfølgelig rigtig bange, for det var træls at komme herover på sådan et sports college. Og komme herover, så kunne man ikke engang træne. Altså, det ville være super nedtur. We're in the athletic training room. We athlete trainers here on campus work with the athletes in injury prevention. Her er vores træningsrum, hvor vi arbejder med forebyggelse af sportsskader og genoptræning. Da hun kom, nævnte hun, at hun havde en knæskade. Vi gik hendes tidligere behandling og genoptræningsprogram igennem, og derefter lavede vi vores egen vurdering af skaden. What treatment she had done, and then we did our own evaluation. So we looked at everything from where her pain was in her knees, how her ankles moved, how her hips moved. So the knee itself is where the smerterne kom fra knæet, men vores fokus var på hendes ben lige over og under knæet. Grunden til dette er, at musklerne er forbundet i hele benet. Så hvis en af delene ikke fungerer 100%, for eksempel hoftemusklerne, kan det påvirke musklerne i knæet, og så kan det være årsagen til smerterne. Then it could directly affect the way the knee works or the pain in the knee. Right, so this area, this is actually, there's two bones in the lower leg. The tibia here, the larger the two, it's the De specialuddannede fysioterapeuter på IMG har nu fået styr på Olivias knæ. It has a plateau here, so flattens out. Det er et problem rigtig mange børn, som dyrker sport, kæmper med. And comes down and attaches to that bone. As the bones grow, problemet opstår, når benknoglerne vokser hurtigere, end knæet kan følge med. Patrick fortæller, at dette så kan give en betændelse, som vi ser hos Olivia. That's where the growth plate in the bone is. And so it pulls on there and it creates some inflammation and it actually creates a bump. And so she has a little bump there you can feel. So we're trying to create an situation. Derfor er det vigtigt, at hendes mobilitet i foden bliver styrket og hendes knæ i spring og løb bliver aflastet. Less stress on the knee. Do you feel better now? With all this treatment? I feel much better. Great. Ja, jeg skulle rigtig videre at træne lige nu, men træningen er blevet aflyst for anden dag i træk, fordi det lyner og tordner så meget herovre og regner, så vi kan ikke komme ud og spille. Og det er rigtig træls, synes jeg, fordi at jeg er herovre for at blive bedre fodbold. Pigerne bruger dagen på at tage på tur. Her skal de se USA's U17 herrelandshold spille kamp. Ja, please. Ja, vi skal så til at se en kamp. Men som vi ser det, så regner det lidt. Så jeg ved ikke lige helt. Det er landshold. U17-landshold. Så dem skal vi lige se, for de er rigtig gode. Pigerne søger ly i en af bilerne på grund af den kraftige regn. Oh, 1-0 til USA. Cirka 16 meter fra målet. Direkte skud på mål. Det var ret godt. Han just volleyed it, probably upper 90. Okay, ja, det er fordi, at vi skulle så ud til U17-landsholdskampen, og så anføreren derfra, han hedder så Eric, og han er rigtig flink, han er rigtig sød, og ja. He's very good. He's good. Yeah. Eric, han er meget god. De to, de har noget kørende. Han kan godt lide mig, tror jeg. Og jeg kan også godt lide ham lidt, og så bliver de bare lidt fjollet over det, fordi at de ser rigtig sjovt lige at lave lidt grin med det, og ja. She's gonna kill me. Yes, you are. You're madly in love with Eric. Jo, jo, du elsker Eric. Yeah, you're like, hi, guys. Det er nu en del af din karriere, at du har en amerikansk kæreste, og han er midtbanespiller ligesom Olivia. On the U17 national team, number 5. Number 5, midfielder, just like Olivia. Yep, they have a thing. Eric, Tanya.
bullshit. Did you hear that thunder? Altså herovre i USA, er de faktisk bare mere strikt. De er sådan, altså de er meget mere, altså så hvis man får en kæreste, ej du, altså man får en kæreste, hvis man kysser, det ikke det, det må man ikke. Fordi man må ikke, altså man må ikke kysse, okay. Man må ikke kysse på her på selve IMD, hvis de ser det. Men der er selvfølgelig mange, der stadig gør det. Så går de bare hen, hvor der ikke, altså hvor de ikke filmer, og så kysser de sig derovre i stedet for. Man kan komme, ja, man kan få ballade, hvis man gør det. Altså der, altså for eksempel på baseballbanerne, der er der ikke kamera. Charlie, Olivia's been teaching me some Danish, so if that's wrong, that's her fault. But, that's all I have now, and I'm practicing my sounds. Olivia, what's that sound I can't say? See, I can move to Denmark now. Okay, bye! What's up, man? It's your boy Sam. I have a representative of the 242 Bahamas, man. Shout out to my mom, man. She made this thing happen for me. Thank you. Thank you, mom. Yeah. Det er lige så varmt som min ovn. Jeg sveder helt vildt. Jeg prøver nok ikke at tage et bad i dag. Yeah, you heard that too. Jeg Paul. Well, do you have to keep looking at me? Should I put the glasses on the camera? Well, is that gonna work? What's up for Halloween? I'm a zebra. Did you get all your homework done? Det er Halloween på IMG, og næsten alle har klædt sig ud. Altså, Halloween her, det er rigtig stort. Det er en rigtig stor begivenhed, de har i forhold til hjemme i Danmark. Så det var rigtig fedt at prøve, og vi var ude og trick-or-treat. Altså, ude til alle de forskellige faktisk villaer og sådan noget. Og hvor vi skulle have candy, hvor vi kom op trick and treat, and then, og så gav de os noget, altså, så gav de os noget slik. I'm Harry Potter, yes. A little away from England. Om aftenen er der amerikansk fodbold på IMG stadion. En kamp, alle har set frem til. Ja, jeg var klædt ud som Survivor, hvor sammen med nogle af de andre piger, hvor vi havde klippet i vores altså bluser og sådan, det var hullet og taget ansigtsmaske i, hvor vi havde sådan nogle striber her, sådan sorte, ligesom vi så rigtig rå ud, og havde sådan nogle bånd rundt her og her, og ligesom vi havde fået sår, og vi prøvede sådan der. Ja. Amerikansk fodbold, det er så kedeligt. Jeg ville da meget hellere været inde at se en rigtig fodboldkamp. Reception from number 3, Jack Wager. Third and short, Ascender. Næste gang i Olivia. Okay, keep going. Ja, men jeg gad da rigtig godt at være anfører. Det kunne være rigtig fedt. Så er vi klar til at være klar til Selena Gomez-koncert. Woo!